God aften og velkommen til Yvernyt. Der for 5. gang i denne måned blev stoppet en mandsperson kørende i bil på vej hjem fra en lokal bar med voldsomme mængder af alkohol i blodet. Lokalpolitiet oplyser, at manden havde en promille på 2,5. Manden var derfor ikke alene ude af stand til at køre bil, men også i overhængende sundhedsmæssig fare. Politiet oplyser, at manden har fået en bøde og skal op til en orienterende køreprøve. Lokalpolitiet oplyser i samme omgang, at i disse hårde krisetider, politiet i hele landet er ramt af, ikke mærkes så meget i dette område på pengekassen, da de siger, det luner godt i kassen med alle de bøder, der blev udskrevet i forbindelse med spirituskørsel fra det pågældende værtshus. Manden, der i aftes blev stoppet, har dog allerede på scooter besøgt værtshuset og traditionen tro givet en omgang til stedets stamgæster. Det kræver vist et glas mælk.